Kan man blive helbredt fra sklerose? Når man læser om sygdommen, så er det i hvert fald ikke en sygdom, som der findes nogen behandlingsformer for, som kan helbrede en. Og så alligevel, så er dagens gæst, Stine Berg, hun er blevet helbredt fra den. Og så er spørgsmålet, er det fordi, at det er et mirakel? Eller er det fordi, at Stine måske har taget ansvaret for eget liv tilbage, og selv fundet en løsning på det? Jeg ved det ikke, men det kan være, at du kan finde svaret i løbet af udsendelsen. Så med det, velkommen til. Goddag og velkommen, Stine. Og tak fordi du vil være med til at fortælle din historie. Lad os starte helt fra begyndelsen. Hvordan fandt du Carnivore og sådan hele den rejse, du har været på? Ja, altså Carnivore er rimelig nyt for mig. Men for, hvad har vi nu? Vi har 2024, så for 15 år siden, helt tilbage i 2009, der var jeg helt vildt syg. Og levede dengang af at være skrædder og frisør. Og jeg kunne ikke holde på en saks. Altså, mine fingre blev så dårlige, at jeg ikke kunne holde på en saks, så jeg kunne ikke holde på en kaffekop. Så dengang begyndte jeg faktisk at drikke sådan nogle store glas, og det gør jeg så stadigvæk. Det er en vane. Men det var sådan en holder, men jeg kunne ikke holde inde i sådan en kaffekop. Så ringen var mine fingre. Og så var jeg nødt til at lukke min forretning, fordi jeg simpelthen ikke kunne arbejde. Når du ikke kan klippe, så kan du hverken klippe i stof eller i hår. Og så måtte jeg lukke min forretning og sygemelde mig, og fik så samtidig en operation for underlivskræft, og det var virkelig sådan en lortetid. Ja, det var virkelig, virkelig hvor gammel har du været på det tidspunkt så? Du må spørge en dame om Asinella. Cirka. Ja, men mig og mig. Til 30'erne. Jeg er 52. Yes. Nu. Jeg er næsten 52. Mm-hmm. Jeg vender mig til at sige det her. Men jeg måtte lukke min forretning og sådan noget. Jeg kunne ikke, hvis jeg stod op og lavede mad, så kunne jeg ikke sidde op og spise det. Så jeg måtte lave mad sådan ret hurtigt, og så kunne jeg ligge på sofaen og spise det. Og min søn, han var sådan en teenager på det tidspunkt. Og det var vildt irriterende, ikke at kunne lave noget som helst sammen med ham. Altså vi spillede Wii, fordi så kunne jeg sidde i sådan en lænestol og spille tennis med ham. Det var de vildeste aktiviteter, jeg kunne lave med min søn. Men det er også helt vildt. Det er også helt vildt, at man i slutningen af 30'erne er nærmest helt færdig. Altså du er dømt. Altså, jeg var dømt ude. Min læge havde sagt, at jeg skulle have en kørestol. Og jeg fik sådan en ergoterapeut dame til at komme og kigge på mit køkken og sådan noget, og så kunne jeg få sådan nogle mærkelige knive til at skære med og sådan noget, fordi jeg jo ikke kunne bruge mine hænder til noget. Og jeg kunne få sådan et stativ til min laptop og sådan noget, men jeg kunne ikke andet end at ligge ned. Altså, hvis jeg havde stået op i meget mere end et kvarter, så var jeg nødt til at ligge ned sådan det meste af dagen. Altså var virkelig ringe. Og så lå jeg der på min sofa, og så skrev jeg så en konkurrence med en bog, og jeg var sådan lidt forfatter i forvejen. Og så kunne man vinde 100.000, hvis man kunne skrive en bog om et eller andet. Og så tænkte jeg, jeg kan jo ikke skrive ret meget, for jeg kunne ikke holde til at skrive heller. Men jeg kunne jo få nogen til det, tænkte jeg. Og så skrev jeg så en bog om Fanø, som jeg bor på. Og så den dag, den skulle udgives, så var min bogtrykker med til receptionen, og så står jeg og ræger hår og sådan noget, og gør klar til at gå ud af døren, og så siger han, du har sådan et hul herom. Et hul, siger jeg sådan lidt, hvad? Og så burde jeg jo tage et spejl og kigge, og så kunne jeg se, at jeg manglede hår, sådan et kæmpe stykke. Og så tænkte jeg, det var jo ikke særlig fedt. Så måtte jeg lave en hestehæl. Og så kunne jeg ikke bruge mere tid på det den dag. Men så begyndte jeg sådan lidt at tænke, hvad fanden, det tager jo også alt mit hår. Altså jeg kan ikke bruge mine fingre, jeg kan ikke bruge min krop, og jeg har ikke noget hår snart. Det yder mig med en lortetilværelse. Og så begyndte jeg at granske lidt i det der hårtab. Og så var der en journalist fra TV2, som ville interviewe mig om hårtab. Og så siger han til mig, at det er en autoimmun sygdom, og det var der ikke nogen læger, der havde sagt, at jeg havde været til hav af undersøgelser, fordi jeg jo ikke kunne skid og var så ung. Og min egen læge herovre, han sagde bare, jamen du fejler ikke noget, fordi dine blodprøver, de er super fine. Så du fejler ikke noget. Så det må det være her, kunne jeg godt høre på ham. Og så begyndte jeg at finde ud af det der hårtab, og det var sådan en autoimmun sygdom, og jeg begyndte sådan at tingene rulle, og det var før
man overhovedet nærmest interesserede sig noget med at spise sundt, andet end at spise, altså vegetarisk var jo ikke engang moderne der, øh, for 10-15 år siden. Så det var jo bare sådan, du skal bare spise det efter kostpyramiden. Virkelig den ringeste. Ja, den ved vi jo alle sammen er utrolig sund. Ja. Men den er på hovedet er måske lidt sund. Nå, men så begyndte jeg ligesom at forske i det der, fordi jeg kunne godt ligge på sofaen, og jeg kunne se på YouTube og sådan noget. Og så fandt jeg paleo, og så bestilte min veninde en bog hjem til mig. Det var jeg lukkede mit firma den første og 09, og i juni måned havde jeg fødselsdag der, og der gav hun mig så min første paleo-bog, og i mellemtiden der havde jeg læst Tor Nørretranders bog, Menneskeføde, og det er den, jeg giver skylden for, at jeg fandt vejen til helbred. Det er simpelthen Tor Nørretranders bog. Menneskeføde, for han skriver om, hvad mennesker egentlig bør spise, og vi skal jo ikke spise som en ko, altså vi skal jo ikke spise græs og korn og sådan noget. Så jeg vil sige, Thor, han var med til at redde mit liv. Jeg har takket ham ufattelig mange gange. Jeg har aldrig mødt ham, men en eller anden gang, så gør jeg det nok. Så læste jeg den her paleo-bog, og så begyndte jeg at gøre det. Og så allerede der, imens jeg læste Thors bog, så gik der vel 5 dage eller sådan noget, før mine fingre de begyndte at virke igen. Og der var jeg ude i haven og klippede med sådan en rosensaks, og så siger min mor, hvad laver du? Og så siger han, jeg klipper lige den her rose ned. Det kan du jo ikke, siger hun så. Du kan jo ikke noget med dine fingre. Nå nej, det kunne jeg jo ikke. Okay, det kan jeg så godt. Og det var på 5 dage med kostændringer der til paleo, og det var jo helt sindssygt altså. Og så tænkte jeg, det er for vildt. Og så begyndte jeg at skrive dagbog, og hvad jeg spiste og sådan noget, og hvad jeg kunne. Og det blev så til en bog, der hedder Paleo Power, som jeg udgav i 2013 først. Så den tog faktisk ret lang tid. Den tog næsten 3 år om at skrive den, fordi at der er så meget forskning bag, og der var ingen, der vidste noget om paleo på det tidspunkt overhovedet. Og kun i USA, altså så nu ved alle danskere nærmest, hvad det betyder. Og hele den der paleo-periode, jeg var i, der sagde folk, er du ikke på sådan en køddiæt? Og så sagde jeg, det er jeg jo ikke. Fordi paleo er jo ikke en køddiæt. Det er jo kød fra dyr, der har haft det vildt godt, og grøntsager, der er økologiske, og ikke forarbejdede fødevarer, og 0 sukker og alle de her ting. Og det gjorde altså, at jeg kunne vende tilbage til mit liv, og så åbnede jeg det firma, jeg har nu i 2014, hvor jeg helbreder, eller det må jeg jo ikke sige, nej det gør jeg ikke, jeg helbreder folk og få det bedre. Vi skyndte os at klippe det ud. Ja. Det må man jo ikke. Jeg hjælper folk med at finde den rigtige vej til at få det. Alle de regler. Men jeg kommer her med smerter og dårligt tarmsystem og alt muligt andet, og så hjælper jeg dem til at finde den rigtige vej. Og det er ikke alle, der gør det, fordi det er svært at tvinge folk til noget, som nogen lytter til, hvad jeg siger, og nogen synes, jeg er helt vildt langt ude i hampen. Og specielt, når man så siger, at du skal spise meget mere kød, end det du gør i dag. Fordi det siger jeg med Frederik nærmest. Ja. Inden vi kommer til at snakke om det, Stine, så var det, fordi at der er jo rigtig mange lag, det du fortæller allerede her, og de ting, du fejlede, for at dem, der måske sidder og ser den her udsendelse, lige får en fornemmelse af, hvad er det, du er blevet kureret for? For de ene ting, dine fingre ikke virker, din måske synes, du skulle ligge ned, men så må der også måske være noget med din ryg, og der kan være mange ting. Så prøv lige, hvis du kan huske alt det, der var galt. Altså, jeg kan huske, at jeg havde 9 kroniske diagnoser, da jeg skrev min bog. Og det var slidgigt i fingre og knæ, og spondylose, det er gigt i rygsøjlen. Alopecia, det er hårtab. Så havde jeg depression, og det tror jeg sådan ligesom også kom af alt det andet shit. Og mit syn var blevet dårligere. Det er det sådan stadigvæk lidt, så jeg var lidt glad for at høre Tine i går, der sagde, at hendes syn var blevet bedre. Så jeg tænker, det skal jeg lige tune lidt. Jeg var jo svag i det hele taget, så jeg havde ikke noget muskelmasse og sådan noget, og det har jeg så også brugt tid på der under paleo, og hvis du ikke spiser det, du skal, så bliver du jo ikke stærk. Altså hvis du lever, jeg kan forstå de der siger, at de kan leve af at være vegetar og dog blive stærke, det giver ikke nogen mening for mig. Hvad havde jeg mere? Træthed, kronisk træthed. Hele min barndom har jeg lidt af eksem og allergi, og hvad hedder sådan noget, astma fik jeg også her, mens jeg var voksen.
Nej, det hele. Ja, Der så havde bløde masser. negle. Sådan Ja. noget, i sammen med håret, så var min negle jo også sådan helt vildt bløde og knækker og sådan noget. Hvad med din vægt? Slimhinder. Det hørte jeg ikke lige. Dårlige slimhinder. Altså, Det var slimhinder. ja, Okay, ja, ja. Okay. Hvad med din vægt? Hvordan var den? ej, den var ikke, den var ikke så god. Nej. Den var rimelig høj. Ja. Øh, den var pænt høj. Jeg tror, jeg tabte mig 10 kilo på de første 2 måneder eller sådan noget på liv. Og det gik lynhurtigt. Altså, jeg blev max lækker. Ja. Og den kost, du havde før paleo, det var så ganske almindelig, altså, som alle andre nu normalt så spiser. Ja, jeg er hjemkundskabslærerinde, så jeg har jo lært, at jeg skal undervise børn i at spise efter kostpyramiden. Så når min læge Okay. spurgte, og jeg sagde, at jeg er så træt, og jeg kan ingenting, og jeg er ondt alle steder og sådan noget, så siger han, om spiser du ordentligt? Og så siger jeg, ja, men jeg spiser jo efter kostpyramiden, og så er det jo godt. Så spiser jeg jo ordentligt. Altså, Yes. Og så slå lægen en kryds og bolle i den og tænke, så fejler du ikke noget. nej. Nej. Ja, man Og kan jo... specielt det der med, at alle blodprøver, hver eneste gang jeg var ude af, altså jeg gik jo fra 09, det begyndte jeg allerede i 08, hvor jeg begyndte sådan at blive træt og ikke rigtig kunne holde til at arbejde ret meget og sådan noget, men jeg er jo selvstændig, så man bliver jo fandme ved til den bidre ende. Altså hvis man er ansat et sted, så kunne jeg forestille mig, at man måske gav op lidt før, og meldte sig syg hver anden mandag eller et eller andet. Altså men selvstændig, der er der bare ikke andre, der putter bacon på mit bord. Altså så jeg er var nødt til at arbejde. Men så arbejder jeg måske 2 timer eller sådan noget i løbet af en hel dag. Men det var bedre end 0, altså. Og jeg har ikke nogen sygeforsikring og sådan noget. Det har jeg stadigvæk ikke. Så jeg skal tjene det, der skal tjenes. Så er jeg nødt til at gøre det, jeg kan. Og derfor er det jo mega fedt at have fundet en diæt, hvor man får sygt meget energi på. Ja. Det begyndte faktisk med, at jeg mødte nogen i et fitnesscenter, fordi på grund af, sklerose havde jeg forresten også. Sklerose? Det var faktisk det, de startede med, og MS og undersøge mig for, fordi at mit ben sådan begyndte at falde ud. Altså når jeg gik en tur, jeg har hund, og når jeg så gik en tur med mit hund, så gjorde mit ben ligesom sådan splattet ud. Og så tænkte jeg, så var det nok, fordi jeg havde sklerose. Og så blev jeg scannet for det. Og så begyndte jeg at gøre noget på det plan der. Og så var det, jeg tænkte, jeg skal sgu ikke have alt det der medicin. Jeg har altid været meget imod at tage medicin, medmindre det virkelig er strengt. Hovedpinepiller og sådan noget, heller ikke lige mig. Så derfor så måtte jeg jo selv gøre et eller andet, og da jeg så fandt ud af, altså så meldte jeg mig ind i et fitnesscenter for at gøre noget mod det der sklerose, og tænkte, at jeg skal have nogle muskler, for at kunne have en stærkere krop, fordi jeg skulle kunne være noget for min søn. Og så meldte vi os faktisk ind sammen, og han var for ung, for han var kun 14, så han måtte ikke være i et fitnesscenter. Og vi havde været rundt i alle fitnesscenter i Esbjerg for at finde et, der ville tage os, og til sidst så var der et, der sagde, hvis han altid er sammen med dig, så er det okay. Og så meldte vi os ind der sammen, og så var der tilfældigvis en helt vildt fed træner, som var begyndt at bruge kettlebells. Det var også noget, man ikke rigtig havde hørt om på det tidspunkt. Og så trænede han min søn og mig. Hvad er det for noget? Kan du forklare, hvad det er? Kettlebell, det er sådan en tung jernkugle. Okay. Og det er bare sådan rundt. Det ligner en vægt til at sætte på en kornvægt, og det er faktisk også det kommer af. En russisk, noget som bønderne har leget med, når de skulle vise, hvor stærke de var, eller sådan noget. Den er her på mit logo. Okay. Sådan, ja. Fordi det er et signaturtræningsredskab. Og så begyndte jeg at træne sammen, og så, så begyndte jeg så at tage over med færgen om morgenen, når min søn tog i skole i Esbjerg, så tog jeg over og trænede om morgenen, og så var jeg hjemme klokken 10 eller sådan noget, og så sov jeg, indtil han kom hjem, fordi jeg var stadigvæk helt vildt træt, og blev da godt nok lidt stærkere, men ikke sådan. Så mødte jeg et par, et kærestepar i fitness, som bare havde vildt meget energi, altså de hoppebolde og var sådan helt, og så siger jeg sådan til dem, de der piller I tager, dem skal jeg have nogen af. Og så siger de så, det er paleo. Og så var jeg jo så begyndt at sætte mig ind i det, og så fik jeg fandme energi igen. Altså, det har totalt vendt mit liv på hovedet, og jeg skal i hvert fald ikke have nogen kørestol, som min læge mente dengang, jeg skulle. Så, men så sidste år, i slutningen af vinteren sidste år, eller i begyndelsen af vinteren, i sådan noget november-december, så begyndte min krop ligesom at sige, det der grøntsager, dem skal du ikke have.
Så jeg gad ikke at købe grøntsager, og jeg gad ikke at lave grøntsager og sådan noget. Og så begyndte jeg faktisk at gå mere og mere carnivore. Og det Kendte du til skete, carnivore på det tidspunkt? ja, men altså, det har du jo hørt om igennem paleo, fordi det er jo sådan lidt Samme en univers. mere strict paleo, eller et eller andet, ikke? Altså Mm-hmm. og når man er i den der verden, og følger forskellige paleo-folk, altså jeg har jo fulgt nogle af de samme mennesker i over 10 år, på Instagram og så videre, og nyhedsbreve og sådan noget. Og de leger alle sammen lidt med det, eller, og hvis du ikke kan få på paleo lødige fødevarer, altså hvis der kun er uøkologiske, så vil jeg hellere lade være med at spise dem, og så kun spise kød. Og da min søn var lille, der var det tit sådan, hvis han ikke var hjemme, og jeg havde taget 2 bøffer op til os, eller sådan noget, jamen, så spiste jeg kød med kød til. Og det har været sådan vores joke, hele hans barndom, at vi spiser kød med kød til. Gud til, ja. Så jeg tror, det ligger bare til os. Altså. Min mor havde taget et billede af mig i sommer, hvor jeg så sådan lidt tyk ud i den vinkel, hun havde taget, og så har vi sådan en gruppechat i familien, og så skriver jeg ned, når fuck, hvor jeg tyk, mand. Og så siger min søn, det er lige fucking grøntsager, du spiser. Bare kig på mig, jeg er helt vildt tyk. Fordi han har aldrig haft lyst til at spise grøntsager. Jeg har lidt tvunget ham, og ligesom alle andre forældre gør, når de ikke ved bedre. Altså han var jo sådan lidt, jamen jeg vil ikke have grøntsager. Nå, men sådan en gang, der fik han så tomater og rød peber og jordbær, fordi det var rødsager. Det var rødsager. Så, Ja, det er også rigtigt. så han har aldrig haft lyst til at spise grøntsager, og det, altså i aften skal vi have en oksemørbræd. Altså en hel oksemørbræd, ham og Ja, mig. selvfølgelig. Og jeg Hold da op. skulle nok ikke det meste af den. Jeg spurgte, om han vil have noget til. Nej, banæssauce. Og det er jo ikke så tosset. Og det kan man jo godt spise på mere eller mindre, hvis det bliver lavet rigtigt, tror jeg, på carnivore faktisk, ikke? Så, Jo. ja. Jo, altså jeg har hørt i haven, så det er med egne æg og sådan noget. Ja. Jeg skal lige høre, Stine, fordi du sagde, du var, at sklerose blev du, altså fik du diagnosen sklerose, eller det Ja. gjorde det? Ja. Nu er jeg ikke nogen sundhedsekspert overhovedet, og ved særlig meget om de ting, men sklerose, det er da en sygdom, du normalvis ikke bliver helbredt for? Er det ikke? Ja, fordi hvis nu, at man helbreder nogen for noget inden for sundhedsverdenen, så kan man jo ikke tjene penge på. Nej, det er så det, at vi måske i virkeligheden først og fremmest er produkter, før vi er patienter, ikke? Og det er også det med madpyramiden her. Det er jo interessant at studere, hvor den kommer fra, og hvem har også fundet på, at vi skal have morgenmad eksempelvis. Ja, men, Ved du ikke, hvor det kommer fra? jo, jeg ved det godt, men fortæl gerne historien. Ja. Den kommer fra Coop. Mm-hmm. Dengang det hed FDB. Der var det dem, der lavede den, fordi det var de produkter, de helst ville sælge, fordi de nederste produkter, som du skal spise flest af, det er de billigste produkter for Coop at købe ind. Skidesmart. Ja. Og hvis du får billig lort, så ja. Hvad er det, der står oppe i kanten også, for eksempel i et supermarked? Det er jo ikke bøffer, vel? Det er det ikke, nej. Det er slik, ja. Så for folk til at spise noget lort, så win. Det er det, der er mest avance på. Ja, men det er det, og det er jo, man kan jo se det, hvis man tager en lille foliebakke og tager over hovedet, så de firmaer, som ejer hele de største virksomheder i fødevareindustrien, det er fuldstændig de samme virksomheder, som ejer alle de største virksomheder i medicinalindustrien. Så der kunne være en lille konflikt der, måske, kunne man se på det, så hvis man ser sådan på det. Ja. Men så blev du så... i folk, altså man kan godt sige, hvilke vitaminer de mangler og sådan noget. Jeg laver sådan en test, hvor jeg tester folks vitaminer, mineraler og blodsukker og alle mulige andre ting. Kæmpe lang test. Men jeg må ikke sælge det. Og det må lærerne jo heller ikke. Men lærerne bliver inviteret på alle mulige kongresser og ferier og alt muligt andet shit. Og får rejser og hvad ved jeg, for at anbefale Zoloft, eller hvad man ved jeg. Et eller andet. Medicament. Men jeg må kun sige, at jeg synes, I skal tage C-vitamin, eller hvad det nu er, og så skal de købe dem i en helsekostforretning. Og jeg får altså ikke nogen penge af de der firmaer. Jeg får ikke engang produkter. Altså da jeg læste til Biopat, fik vi en lille bitte smule gratis produkter, så vi kunne prøve dem. Men ikke nok til, at det var det værd at anbefale det for at få nogle gratis produkter. Altså. Så hvis jeg anbefaler et produkt, så er det fordi, jeg selv har prøvet det, jeg selv har købt det og prøvet det. Og det er jo forskellen på en holistisk sundhedsmedarbejder og en læge.
Det er, Ja. at der er penge involveret. Ja. Og det, Altså altså, jeg får penge for at have en klient, ligesom lægen gør. Men han får så også penge for, hver gang de køber et af de produkter, han anbefaler. Det er derfor, du får en recept med. ja, og det kan skabe lidt problemer, kan man sige, i en eller anden form. Ja. Nu er jeg lidt spændt på, fordi nu fejlede du jo rigtig mange ting, men hvor mange ting af dem fejler du så i dag? Jeg Eller er har? faktisk, jeg er sådan begyndt, og vi har begyndt at vokse ud igen. Jeg ved ikke, om man kan se det på skærmen. Mm-hmm. Mm-hmm. Fordi at jeg var faktisk begyndt for et års tid siden, eller sådan noget, var jeg faldet lidt af paleovognen, og var begyndt at spise sådan lidt mere. Det startede nok egentlig under corona. Hver gang jeg så hende der Mette på skærmen, så blev jeg pisse sur over, at hun igen lukkede. Og så spiste jeg noget slik, altså seriøst, jeg spiste en pose slik, hver gang jeg så hende, og det var jo fandme mange gange, hun var i fjernsynet. Mm-hmm. Så hun er skyld i mit dårlige helbred. Men man er mega frustreret, når man har et firma, og man bare gerne vil hjælpe folk, og man ikke må få lov til at holde åben. Altså, men den tid, den så heldigvis forbi. Og så tænkte jeg, at jeg ligesom skulle rette op igen, fordi der var faktisk nogle af mine skavanker, der sådan lidt var begyndt at komme igen. Blandt andet kunne jeg mærke lidt sådan gigt i mine tæer. Og altså, de var virkelig, virkelig dårlige der for 12-14 år siden, hvor jeg nærmest ikke kunne gå på grund af det. Og altså, det var lige så meget i mine tæer, som det var i mine fingre. Og så var mit hår igen her i vinter begyndt at falde af lidt der om i nakken. Ja. Og jeg ved ikke, om det bare var derfor, at min krop den ligesom sagde, nu skal du bare kun have kød, fordi du skal ikke have det der andet lort. Og jeg tror, at hvis vi lytter lidt til vores krop, så har den nok mere at skulle have sagt, end vi lige sådan giver den credit for. Altså som barn, når jeg kan huske, at vi spiste aftensmad, og jeg spurgte min mor, om jeg måtte få en frikadelle mere, så var hun altid, så skulle du spise 4 kartofler mere, eller et eller andet, ikke? Og jeg fucking hader kartofler. Det er det værste lort, der er nogensinde har skabt. Og jeg har hadet det hele mit liv. Jeg kan virkelig ikke lide kartofler. Og så lå jeg ved med at spise mere, da jeg var barn, fordi hvis jeg skulle spise de der kartofler for at få en frikadelle, så var jeg, så må jeg undvære. Og i dag, hvis jeg spiser kartofler i dag, så får jeg forstoppelse. Okay. Så, og det er jo en natskyggeplante, og den er jo sådan set næsten sat i verden for at dræbe os. Hvis du spiser en grøn kartoffel, som jo så har solanin i sig, eller en rå kartoffel, altså en enkelt rå kartoffel, dør folk jo ikke af, men altså hvis du spiser mange rå kartofler, så får du det i hvert fald dårligt, så får du en forgiftning. Og det samme med tomater, det er også fra den samme natskygge, eller ikke fra den samme natskygge, men fra natskyggefamilien. Og aubergine og sådan nogle ting. Og de skal altså spise tilberedt, fordi at der er faktisk giftstoffer i dem. Og dem spiser vi jo bare rask væk, eller vi. Så hvis vi nu skal spise noget, der ikke slår os ihjel, så er kød nok det, der kommer nærmest. Ja, og det er der selvfølgelig så mange, meget uenighed om vegetarer og så videre, men altså noget af det, jeg hæfter mig ved i forhold til min rejse ind i carnivore, det er jo, at man er sådan ret sikker på, at vi igennem evolutionen, de 6-7 millioner år, vi mennesker har udviklet os, at vi har spist rigtig meget kød. Og så giver det jo god mening, at det er selvfølgelig også den måde, vi så er sunde på, det, fordi den kost, vi har spist, det er også det, der har gjort, at vi er dem, som vi er i dag. Og hvis man så lige pludselig skifter kost, og det er jo forholdsvis for nyligt, det er jo 10-12.000 år siden måske, at man så begynder at få landbrug og så videre, så altså hvis prøv at gå ned i zoologisk have, og så prøv at se, om du kan fodre en løve med salat. Så for det første vil den nok ikke spise det, for det andet så vil du få at vide, at det må du ikke, fordi så bliver den syg. Og hvorfor skulle det være anderledes hos os mennesker? Veganer vil jo nok ligesom sige, at vi er heller ikke løver, vi er ikke i familie med løven, men hvis man kigger på dem, vi er mest i familie med, chimpanserne, så er det lige præcis det, at de skal nok spise det, hvis du giver dem is og slik og kage og alt sådan noget, men det er bare ikke det, de trives på, men hvis du har et dyr i en zoologisk have, så skal det også holdes rimelig sedativt, altså du skal ikke have en vild motherfucker chimpanse, der smadrer hele abeburet, altså derfor er du lidt dogne og tungen i det, så derfor får de jo sådan noget lortemad. Men de trives jo ikke på det, og de vil jo aldrig vælge det i den frie natur. Og det samme med os, altså
det giver jo ikke nogen mening at spise noget, som er hvad hedder sådan noget, hurtig energi som slik. Hvis du skal leve på savannen eller i regnskoven eller et eller andet, du er nødt til at spise noget, som gør dig mæt i lang tid, som du kan have energi til at jage det næste dyr. Og der var fandme heller ikke blevet opfundet bue og pil, hvis det var fordi, vi skulle fange gulerødder. Nej, det var nok ikke. Der var set et logo, ikke? Jo, det er rigtigt. Hvordan spiser du så i dag? Altså, hvad er din kost i dag, og hvor tit spiser du, og sådan noget? Ja, men det er også en ting, for der er sådan lidt lavt fra den der stenalderverden, og tiden før det, det er, at du skal have energi nok til, at du kan nedlægge dit næste dyr. Ergo er faste en helt naturlig del af menneskets oprindelse. Og det er også derfor, tror jeg, at det findes i religioner. Altså derfor, at der er ramadan, fordi de faster, de gør det så lidt forkert i min verden, hvor de æder hele natten. Men det er mega sundt at faste. Og i den kristne tro, der er det jo faste, hvor du bare skal drikke vand i 7 dage, eller hvad det er. Og måske også sige, hvis man faster i 30 dage, som ramadan er, det er jo også rimelig lang tid, og hvis du ikke fik andet end vand. Men det er bare sundt for os at faste, og det giver mening i forhold til evolutionen, at du har skulle faste for at kunne nedlægge det næste dyr. Og det jeg oplever med faste, det er, at jeg faktisk får energi af det. Jeg spiser meget sjældent morgenmad, og jeg har aldrig, altså seriøst aldrig i hele mit liv haft lyst til at spise morgenmad. Og det var igen en af de der ting, som min mor sagde til mig, jamen det skal du. Du skal have noget morgenmad, for du skal have noget til hjernen, og så fik man det der havre. Altså min søster fik havregrød. Det er det vigtigste måltid på dagen. Ja, fuck det. Fuck Kellogg's. Ja, præcis. Det er Kellogg's, der opfundet det. Jeg kunne så kun lide havregrød, fordi at jeg kan simpelthen ikke lide at spise noget om morgenen, og grød, det kan man ligesom bare synke uden at gøre ret meget ved det. Men jeg har aldrig brugt mig om morgenmad, og da jeg ligesom sådan selv kunne bestemme, så kunne jeg lade være med at spise morgenmad. Og min søn gør det også sådan helt ubevidst. Altså vi spiser ved 2-tiden eller sådan noget. Og så der spiser vi æg for det meste. Og så spiser vi aftensmad. Og jeg har lagt mærke til, at nu hvor jeg er mere og mere karnivor, så er jeg sulten tidligere. Normalt så skal jeg spise klokken 6. Og det har jeg skulle i 40 år, har jeg bare været drønsulten klokken 6. Og nu er det blevet sådan lidt tidligere. Og jeg kan også høre, at Tine, som jeg hørte en af dine udsendelser med, at hun sagde, at hun spiste klokken 5, og nogle gange klokken 4:30, eller sådan et eller andet. Det ville jeg ikke have sagt for 2-3 år siden, at jeg kunne finde ud af at spise aftensmad klokken 5. Men når jeg lukker klokken 5, så er jeg simpelthen så sulten. Og hvad er det så mega hurtigt at lave? Det er bare at stege en oksebøf på panden. Det tager 2 minutter, og så kan jeg få noget mad. Ja. Så det burde jeg have fundet ud af, dengang jeg fandt Paleo, fordi jeg kunne ikke holde til at stå op og lave mad. Og hvis jeg bare havde fundet ud af, at jeg bare kunne nøjes med det der med at stege kødet, og så kunne spise det. Oplever så, at... Og jeg har altid virkelig godt kunne lide kød. Min mor tog på landbrugsskole, fordi jeg som barn havde alle mulige allergier. Og der fandt hun også ud af, hvordan man laver margarine, for eksempel, med at putte det, der svarer til benzin i olien for at udvinde og sådan noget. Og var meget antibiotika, man putter i grise og sådan noget. Så jeg har ikke spist grisekød, siden jeg var 12, tror jeg. Sådan, altså, kun hvis man er et eller andet sted hen og får det tilbudt, men det smager virkelig dårligt i min verden. Oksekød og mine egne høns fra haven og lammekød, det er mine go-to. Go-to, okay. Oplever du så, at din sultfornemmelse har ændret sig i forhold til, når du spiser kød, i forhold til, når du spiser grøntsager også, eller noget? Altså, er det en anderledes fornemmelse, du har der? Det ved jeg faktisk ikke. Det er ikke noget, jeg tænker over. Okay. Jeg tror bare, det mere, altså, hvad skal man sige, det er lidt tidligere på dagen, og det plejer ikke at være. Men altså, jeg har jo aldrig spist, altså aldrig, men jeg har jo ikke de sidste 10 år spist mere end da, vil jeg sige, har jeg jo ikke spist rugbrød og sådan nogle ting. Altså før, dengang jeg var tøjdesigner og frisør, der spiste jeg heller ikke morgenmad, men så spiste jeg scrambled eggs med sådan salsa til frokost. Fordi det også var hurtigt at lave, når jeg var på arbejde. Men jeg kan ikke tåle tomater. Altså det er det, der gør, at jeg får gigt. Okay.
tomater prøver seriøst at slå mig ihjel. Så når jeg så spiste salsa hver dag, så er det jo klart, at jeg fik det helt vildt dårligt. Altså, mad kan jo være din hurtigste form for, din hurtigste form for medicin, eller din langsomste form for gift, så du bliver slået langsomt ihjel. Altså. Ja. Og for mig er det virkelig en tomat, så kan jeg ikke bruge mine fingre i morgen. Nej, det er voldsomt. Ja. Og det samme med, altså spiser jeg 7 pomfritter eller sådan noget, så har jeg forstoppelse i morgen. Altså, der skal så lidt til. Min krop, den er så tydelig til at fortælle, hvad den bryder sig om. Men er det ikke også sådan lidt, at jo mere man ligesom får renset sin krop for alle de giftstoffer, så jo bedre bliver den, bedre kan man faktisk mærke, når den reagerer på forskellige typer af madvarer. Ligesom jeg plejer at sammenligne det med en alkoholiker, som man hælder vodka på, og det kan han sagtens tåle. Så tager du vodka fra ham i et halvt år, og så giver du ham den samme mængde, som han fik for et halvt år siden, og så bliver han stank Bacardi, fordi nu kan kroppen pludselig mærke giften, ikke? Og så bliver man også meget mere sensitiv her. Jo, men det siger jeg også ret tit til dem, jeg har i kostvejledning, at fordi bare sådan, jeg kan ikke undvære min franskbrødsmad, siger de næsten alle sammen. Altså, det er fucking ostemad. Det er bare virkelig den, som ingen folk vil give slip på. Og så er sådan lidt, ja, men hvis du nu skulle afvendes for narko eller for alkohol, vil jeg så sige, det er okay, at du tager en bane eller et lille snapseglas hver eneste dag, og så kigger de sådan lidt på mig, det er jo ikke det samme. Jo, det er det faktisk, fordi både ost og brød omdannes til opioider inde i kroppen, så det er det samme. Ja. Så hvis man vil være rask, så er man simpelthen nødt til at lægge de der ting, som skader kroppen fra sig, og det er jo både alkohol og sukker og brød, og altså det hele omdannet til alkohol og sukker i kroppen. Brød og så videre. Og det samme med for meget fruktose, det bliver jo også bare omdannet til sukker i leveren. Så hvis man vil være rask, så skal man lægge det hele. Men problemet er, at der er rigtig mange, der ikke vil være helt raske. Ja. Det er en ting, jeg har fundet ud af igennem de år, jeg har arbejdet med kost. Det er virkelig, at der er mange, der ikke vil være raske. Så det er en del af mindsetet i, at man egentlig godt kan lide opmærksomheden ved, at ikke at være helt rask måske, er det sådan? Ja, for nogen måske. Men jeg tror bare, at hvis du er dårlig, og hvis der er ting, du ikke kan, så kender du den person. Fordi det er jo kommet over altså det kommer jo ikke over en dag. Altså, du bliver jo ikke syg på en dag. Så du bliver jo syg fra måske du er midt i 20'erne eller sådan noget, begynder kroppen at akkumulere og ophobe alle de her ting. Og så når du er, ligesom jeg var sidst i 30'erne eller sådan noget, hvor kroppen ikke kan mere, så er man jo virkelig så dårlig, men det er den, man er. Fordi det har man bare vendet sig til, at man bliver ringere og ringere, og man får mere og mere ondt i ryggen, eller mere og mere, du har altid ondt i højre skulder, men jeg kan ikke noget med min højre arm, fordi den bare altid er dårlig, eller hvad det er, folk har. Det er jo sådan noget, folk har jo haft deres smerte i mange år tit, og ikke gjort noget ved det. Fordi så går de til en fysioterapeut, hvis det er ondt i skulderen, for eksempel hvis du er inflammeret i dit skulderled, så går du til en fysioterapeut, og de nævner ikke kost. De nævner nogle træningsøvelser, og det gør det bare ikke bedre, fordi inflammationen kommer jo af kosten. Og så hjælper det jo ikke at stå med en elastik eller et eller andet. Du skal jo have til roden i inflammationen. Og det er jo det, man gør ved at pille alle de der ting væk fra ens kost, som giver inflammation. Så jeg vil sige, at nu om dagen tror jeg faktisk hellere, jeg vil anbefale folk at gå på carnivore, fordi det er bare totalt clean. Og skære alt fra, og hvis folk så efter nogle måneder kan sige, at jeg kan ikke undvære et eller andet, så prøv at tage det ind. Altså jeg har levet efter AIP, den autoimmune protokol, i mange år, og der skærer man nødder og kerner og bælgfrugter, ja selvfølgelig bælgfrugter er overhovedet ikke en del af paleo, men alle de der bælgfrugter fra, og så er du ind og spiser kun kød og nogle typer grøntsager, men ikke ret mange, og så lidt frugt. Og den har jeg trives på i rigtig mange år, og jeg må indrømme, jeg kan heller ikke helt undvære frugt. Jeg synes, frugt er godt, men jeg spiser 1,5-2 stykker frugt om dagen, eller sådan noget. Det er ikke store mængder overhovedet, men jeg synes bare, det er juicy til en steak eller sådan noget. Det er ikke noget, jeg spiser for sig selv, og jeg spiser ikke mellemmåltid overhovedet. Jeg spiser de der
2 måltider om dagen, max. Ja, så er det det. Ja. Øhm, Men ja, man skal skære hele lortet væk for at kunne mærke, hvor godt man egentlig får det. ja, og det kan jo lyde ekstremt på mange mennesker, at brød får vi jo at vide er rigtig sundt og alle de her ting. Og det er det måske så tilsyneladende bare ikke. Det er noget skidt. Ja. Ja. Jo, men altså, Hvordan, man altså igen, jeg er jo stenalderkvinde, og sammenligner, hvis du sammenligner korn med det korn, der var way back, dengang man lige begyndte at dyrke korn, altså man fandt det i naturen, så er det jo slet ikke det samme produkt. Det samme med et æble. Et æble i dag er sødt og juicy og saftigt, og altså sødt er kodeordet. Hvis du spiser et originalt æble fra, hvordan de var for bare 200 år siden, så var det jo sur som en i helvede. Og vi har jo fremstillet så mange fødevarer, som ikke findes i naturen. Altså broccoli er heller ikke noget, der findes i naturen. Så vores gener har ikke ændret sig. Vi er stadigvæk kun stenaldermennesker. Når vi spiser alle de der ting, som er så fabriksfremstillet, og det er jo både, altså kunstig kød er jo også fabriksfremstillet og sådan noget, men alt hvad der ikke er, burde være i naturen, det burde vi ikke spise. Altså, vi skal spise som stenaldermennesket, og det er 90% kød, vil jeg sige. ja. Jamen, vi lærer jo også, at vi skal spise bredt. Altså det er det sunde, men hvor mange dyr ude i naturen spiser bredt? Ja. Altså det er der jo nærmest ingen, der gør. Hvorfor skulle det så være anderledes for os mennesker? Hvorfor skulle det være det sunde, ikke? Ja. Jo. Hvad med sukkertrang? Har du sådan noget? Altså det havde jeg jo så under corona, som jeg siger, sådan, når der kom sådan en... Det er når folk bliver sur på dig, eller du bliver sur på den. Det var jo sådan en afmagt, had, irritationsfølelse, der gjorde det. Og når jeg har det godt, så har jeg ikke nogen sukkertrang. Altså når jeg spiser det, jeg skal og sådan noget, og skal er jo også, det er jo dumt, det er ikke det, jeg mener. Men jeg mener, når jeg spiser det, jeg bør, og det, jeg har lyst til, så har jeg ikke nogen sukkertrang. Nej. Altså, og hvis jeg har snacktrang, så bliver det ost. Ost, der er lagret mere end 12 måneder. Okay. Laktosen er omdannet. Og det kom så af, at vi også fandt ud af, at min søn, han havde... han har jo haft dårlige problemer med tarmene, fra han var baby. Og han blev jo også fodret med kartofler og alt det der scheisse, da han var lille, fordi det var det, man skulle, og jeg var hjemkundskabslærerinde, så jeg troede, jeg vidste, hvad jeg gjorde. Og så er han blevet undersøgt for glutenallergi og laktoseallergi på sygehuset, og jeg har rendt til alle mulige åndssvage ting. Og så den eneste diagnose, de sådan kunne give ham, det var at sige, at der er altså bare nogen, der ikke kan tåle det. Men de kunne ikke pinpointe lige præcis, at han havde de der genetiske fejl. Men det er jo fordi, at der er ikke nogen af os, der kan tåle det. Vi bør ikke spise det. Nej. Hvordan, når du så har nogen, du skal vejlede i mad og så videre, så hvordan hvad møder folk måske som den største udfordring? Hvad oplever du der? At altså de skal selvfølgelig undvære noget, det de godt kan lide og så videre, men hvad gør du der? Eller hvad gør de der? Jamen som sagt, man kan ikke lide folk til noget, så jeg kan jo kun vejlede dem i, hvad jeg synes, de skal gøre. Og hvis de så kommer efter en måned og siger, at der ikke er ændringer, fordi de stadigvæk spiser deres ostemad, så er jeg bare sådan lidt, I told you so. Ja. Altså, så det er sådan lidt, at hvis folk vil have min hjælp, så er jeg også sådan lidt skrap i det. Og nødt til at sige det lige ud, at jamen, hvis du vil være rask, så skal du gøre de her ting, og du er nødt til at udelukke de her ting. For det er egentlig mest det handler om, det er at udelukke alt det der, som vi ikke har behov for. Og så plejer jeg lidt at sige, jamen gør det i 2-3 uger, og så kan du se, hvordan du så har det. Alle os carnivore, vi har set hende fra TV Syd i fjernsynet, som prøver, og den har i hvert fald været delt så meget på nettet. Jeg er jo i TV Syds sendeområde, men jeg er sikker på, at alle andre også har set den, fordi hun går carnivore, eller hun går kyllingevore i en uge, og lever af kylling og bacon i en uge, altså, og så får hun det jo helt vildt dårligt. Og det er jo klart, for det første er kyllingekød i Danmark pumpet med alt muligt lort, og bacon er også pumpet med alt muligt lort, og hun får så ikke alt det, som hun plejer at få, og så får hun sådan keto flu, som det hedder,
Mm-hmm. hvor man får hovedpine og alt muligt andet. Så hvis du gør noget i en uge, så kan du ikke rigtig mærke, om det virker. Man er nødt til at komme igennem en udrensningsproces og få tømt tarmene, og for eksempel kornprodukter sidder i tarmene i over et halvt år. Hvad hedder sådan nogle små, hvad hedder de der små hørfrø. Fiber. De Nå, kan okay. sidde inde i tarmkrummelurerne i op til et halvt år. Så hvis du vil vide, hvordan din krop har det, så skal du følge en diæt, udelukkelsesdiæt, som for eksempel AIP, den autoimmune protokol, i mindst et halvt år, hvor du virkelig får renset ud, eller carnivore. Og så til den tid kan du så ligesom sige, okay, nu vil jeg faktisk gerne prøve at spise agurk igen, eller hvad det nu er, folk helt vildt gerne vil have. Og så se, hvordan kroppen reagerer. Men man kan ikke rigtig udtale sig om det. Altså. Og det skal jeg så sige, jeg har så prøvet at være vegetar i en uge, og jeg var så træt, altså, og havde bare nul energi og alt muligt andet, så det opgav jeg, og så spiste jeg noget kød igen, og så havde det godt igen. Så vegetar kommer jeg aldrig til at prøve igen. Det var. Ja. Men det vil også, når man lægger en kost om, så tager det jo også noget tid, inden alle de her ting, som er nede i tarmene, de ligesom får vendt sig til den nye kost, så hvis man laver sådan en kold tyrker, så bliver det måske lidt voldsomt for kroppen, så reagerer den selvfølgelig også voldsommere på det. Jo, men jeg tror, det er meget godt, at den reagerer voldsomt, fordi så betyder det jo virkelig, at du har noget, der skal renses ud. Og hvis du stopper med at drikke kaffe og spare, altså, så får du jo også hovedpine på 3. dagen og 5. dagen for eksempel. Så at kroppen reagerer, betyder jo, at der er noget at komme efter, og at du skal måske tweak det endnu mere og gøre det mere grundigt. Men hvis man bliver ved med at spise en slikpose om aftenen, eller en plade chokolade, eller et eller andet, så opdager du det ikke. Altså, jeg har haft klinik i Esbjerg også, og en af mine, eller den allerførste klient, jeg havde der, så spørger jeg ham, hvad spiser du sådan på en dag? Og så siger han, at han havde fået sådan en gastric bypass. Men han havde tabt sig rimelig meget, og skulle have den her maveskinnsoperation og sådan noget. Jeg skulle både have ham i kostvejledning og i træningsvejledning. Og så siger jeg sådan, hvad spiser du så på en dag? Og så siger han sådan, jeg har trænet mig op til at kunne spise en hel flæskesteg igen. Og så tænker jeg bare, okay, hvis du har trænet dig op, altså hans mave skulle kunne rumme de der 100 gram, han har fået den der gastric bypass. Og så tænker jeg, du er lost course, altså. Og det er det samme med, at hvis folk siger, at jeg kan godt spise en hel plade marabu. Ja, det kan du godt, men burde du det? Altså, så vil jeg hellere have, at folk siger, for eksempel ham der med flæskesteg, men sgu ikke, fordi han har fået altså hvis man lever som almindelige mennesker, og en eller anden siger, at de spiser en hel flæskesteg om aftenen, okay, hvis du overhovedet ikke spiser andet resten af dagen, så er det okay. Men ikke, altså, hvis det er overdreven fødevareindtagelse, så er det jo ikke sundt for nogen, altså. Men jeg kan kun råde folk til, hvad de skal gøre. Jeg fodrer dem jo ikke derhjemme, og jeg laver ikke mad til dem. Så jeg kan råde dem til at spise carnivore, eller paleo, eller autoimmune protokoller og sådan noget. Men man kan ikke tvinge folk til noget. Nej, man kan tvinge hesten hen til troet, men du kan ikke tvinge den til at spise det, som man siger, ikke? Ja, lige præcis. Hvordan så med det her med altså, når du taler med nogen, som ikke rigtig kender dig i forvejen og så videre, og I kommer til at tale om kost, så de finder ud af, at du spiser, som det gør, så er noget af det første folk, jeg oplever i hvert fald at sige til, det er, hvad med C-vitaminer? For der er jo ikke C-vitaminer i kød, og hvad med fibre? Det er jo også utrolig vigtigt og så videre. Hvordan ser du med det? Faktisk, hvis jeg ikke lige havde haft en klient her, inden jeg skulle snakke med dig, så skulle jeg faktisk lige teste min krop i det der program, jeg har, der tester. Sidst der manglede nemlig D-vitamin og A-vitamin. Og det jeg tester mig selv hver kvartal eller sådan noget. Men jeg nåede det bare ikke lige, inden vi snakkede sammen i dag, fordi så kunne jeg svare dig lidt kraftigere på det. Men jeg tror på, at hvis du er frisk og har energi og er vågen og ikke taber dit hår og ikke har skøre negle og ikke har ondt alle mulige steder og sådan noget, så får du det, du skal have. Ja. Så, altså, men der kan jo være mangelsystemer eller mangelsymptomer. Der er ikke to, der er ens. Altså, og hvis nogen har brug for at tage nogle tilskud ved siden af og sådan noget, og nogen har brug for magnesium for eksempel, og vi har meget, meget lidt magnesium i jorden herover. Så de fleste på Fanø, de bør tage magnesium. Men det afhænger af, hvor man bor henne, tror jeg. Og
Altså kigger du på eskimoerne, så har de jo ikke taget ekstra vitaminpiller. De har levet af malkød og spæk og fisk hele Ja. deres historie, og har kunne klare sig uden det. Altså, en agurk koster jo 200 kroner eller sådan noget andet på i Grønland i dag. Så det er ikke noget, man sådan spiser, og jeg skal ikke kunne sige, at de tager vitaminpiller, men stadigvæk så er det jo noget, som i vores evolutionshistorie har kunne klare os uden. Så jeg tror, at hvis du tager vitaminpiller i dag, eller hvis du har behov for vitaminpiller i dag, så er det fordi, du har spist en kost med antinutrienter i, som for eksempel korn, i en årrække, og så er din krop simpelthen blevet drænet. Altså for eksempel så siger de også, at vi skal drikke mælk, fordi det har vores knogler godt af. Ja, men vi er et af de lande i verden, der drikker mest mælk, men vi er også et af de lande i verden, som har mest knogleskørhed. Det giver jo ikke mening, så vi siger, at vi kan også, altså, vi er også et af de lande i verden, der har mest brystkræft. Så det hænger måske nok mere i min verden sammen med mælken. Ja, okay. Ja, men alt er jo synes at være på hovedet i forhold til hvad lægerne siger, og de ting, vi får at vide, ikke, i en eller anden form. Men altså, ja, men det er jo også søde mennesker. Det er jo ikke, fordi de vil noget ondt i virkeligheden, men hvis det, de får at vide, er forkert, så vejleder altså, jeg har læst kost i 10 år nu, ikke? Altså, og bliver jo aldrig færdig med at uddanne mig inden for det, og læser hele tiden. Altså, jeg har et gigantisk bibliotek, og jeg har faktisk flere læger, som er klienter med mig. Jeg lever hovedsageligt af tyskere, og der har jeg blandt andet en familie, hvor de næsten alle sammen er læger, og den ene, han er sådan en onkolog, og han står altså og kigger på min bogreol og skal se, hvad jeg har fået af nye bøger, når han kommer år efter år. Og han sagde, første gang han kom, så stod han så og kiggede, har du læst alt det der? Jeg har ikke læst alle sammen, siger jeg så, men jeg har i hvert fald læst i alle sammen. Og jeg har altid gang i 2-3 bøger, eller sådan noget, bøger, altså, som jeg læser, ikke altid, hvad hedder sådan noget, YouTube og sådan noget. Mm-hmm. Det er faktisk en af de ting, jeg tit får at vide, men det var fordi, du har hørt det på YouTube, og jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har set YouTube, altså andet end jeg skulle se Paul Saladino her for nylig, men ellers så er jeg ikke sådan en YouTuber. Så jeg køber folks bøger og læser det, som de har at sige. Og så i min branche, der beskæftiger vi os med fødevarer, og med kroppe, og med fysiologi, indre fysiologi også. Altså, og lærerne lærer jo om et system. Altså hvis de er tarmlæger, så er de tarmlæger. Hvis de er kardiologer, så er de kardiologer. Og hvis de er almene praktiserende, så har de stadigvæk ikke lært om kost. De har en dag, så vidt jeg har fået at vide, på deres studie, som faktisk er frivillig at tage den ene dag om kost. Så hvor filan skulle de vide det fra? Ja, jeg var faktisk jeg havde noget bøvl med for 5 år siden, eller sådan noget med mit tarmsystem, og min morfar døde af tarmkræft, så jeg var sådan lidt, tænkte, jeg må hellere få det undersøgt. Og så tager jeg ud til vores læge, og så har han sådan en studerende med ved siden af, og så siger ham der studerende, jamen hvad spiser du? Og så jeg ved, at min læge, han har læst min bog, fordi jeg har set ham sidde og læse min paleobog, og så siger han sådan bare til den der studerende, hun har totalt styr på det der. Og det er jo meget fedt. Så altså, det er jo klart, det man ved noget om, det er det man ved noget om, eller det man beskæftiger sig med, det ved man noget om, ikke? Altså, så jeg laver ikke ret meget andet end at arbejde og så læse bøger. Mit sociale liv, det står i bøger. Men det er jo også nemt at blive misinformeret, ikke? Fordi altså, hvis man sidder og læser noget, som man tror er rigtigt, og det bliver ens virkelighed, så er det jo det, man tror på, og så er det svært lige pludselig at finde ud af, at noget helt andet er måske i virkeligheden sundere eller bedre. Altså jeg må indrømme, det jeg har efterhånden. Og en læge har læst medicin. Jeg ved ikke en skid om medicin. Altså det har jeg ikke læst. Så det er jo klart, at vi ved ikke det samme. Nej. Altså det jeg har lært igennem den tid, jeg nu har begyndt at interessere mig for kost og så videre, det er helt klart, at jeg kigger på de folk, hvor sunde og raske de ser ud. Dem, som vejleder, hvis der sidder en stor tyk mand og vejleder mig i, hvad jeg skal spise, så er det måske ikke så troværdigt.
Og det samme er det jo selvfølgelig også med en læge. Altså hvis en læge ser forkert ud, så har han måske ikke den bedste tid at give dig vejledning om, hvad der er sundt og rigtigt. Og så læser jeg meget, altså jeg ser meget YouTube og er meget inspireret af det, og det er også derfor, jeg laver den her kanal blandt andet af samme årsag, fordi jeg synes, der er mange gode ting, hvor man kan høre folks historie, ligesom din også ser. Men det, jeg synes, der er rigtig vigtigt også, det er ud over at høre historierne og se folk, hvordan de ser ud, og mærke dem, fordi man kan mærke, de brænder igennem, når man har noget, hvor man siger, det var fandme forkert, og nu er jeg på den rigtige spor. Men også se alle kommentarerne nedunder, når 100 eller 1000 vis af kommentarer siger, hey, prøv at høre, det her, det har reddet mit liv, og det er fantastisk, så er der måske noget om det. Ja, altså i princippet er jeg ligeglad, om jeg skulle være vegetar, eller om jeg skulle spise kød, eller om det var insekter, eller hvad det måtte være. Bare jeg spiser det, der er rigtigt for min krop, og så hvad jeg så er, det er jeg sådan set ligeglad med. Har du prøvet at leve som vegetar? Jeg har prøvet i en periode at spise mere eller mindre primært, men jeg har aldrig rigtig haft nogle livsstilssygdomme som sådan. Jeg kunne godt mærke, at jeg var på den forkerte vej, så jeg har slet ikke haft så ekstremt et forløb, som du har, og så mange andre. Gudskelov, det er jeg glad for. Men jeg kan godt mærke ting, at på min krop, som jeg ikke har tænkt, var livsstilssygdommen. Altså sådan noget som synet bliver dårligt, og håret mister man som mand i hvert fald, eller nogen gør, og det her med, at vi render rundt og har lidt, vi accepterer, at vi har, at vi bliver ældre, så vi bliver lidt slidte, så vi har ondt lidt her, og det er lidt ondt der, og det, ja, men det er sådan livet er, så videre. Ja. Sådan er det ikke. Det er altså, hvis, hvad for noget? Det er så pisse ærgerligt. Ja, det er jo det, og det er jo det, der er gået op for mig, at du ved, jeg kunne godt mærke de der små ting, der var lidt, så har jeg ondt i ryggen, og du ved, og så har jeg lige det her, og lidt, der var lidt med foden nogle gange, der drillede lidt, og sådan små, men ikke noget, jeg tænkte så meget over, end det var bare naturligt slid. Nu er der ingenting, jeg har intet af noget som helst, og det er jo også den historie, man hører folk, som spiser på den her måde, altså helt almindelige ting, som vi tror bare er slid, det forsvinder. Ja. Og noget tager længere tid, så de ting, du har blevet lang tid om at blive syg på. Undskyld. Ja. Ja, jeg hører det så tit i min klinik, at altså jeg er massør også, og folk er sådan, men jeg har det lige så dårligt. Nå, så lad være med at gøre det der, du gør. Træn. Jamen, jeg har en kunde, han er kommet her i 10 år og fået massage, og han er totalt aktiv forretningsmand og sådan noget, og flyver verden rundt og alt muligt andet, men han har altid ondt i lænden. Og så når der er sådan en dunk her, og så den der kropsholdning, man får, det er jo ligesom sådan en gravid. Og så har jeg jo sådan mange gange sagt til ham, du bør nok prøve på at tabe dig lidt. Og, sådan. Og så på et tidspunkt, så sagde jeg simpelthen til ham, hvor længe er det nu, du har været gravid? Fordi det er altså bare andre kilo, eller sådan noget eller andet. Og der tror jeg måske, det gik lidt op for ham. Og nu er han bare begyndt at træne, og tænker mere over, hvad han spiser og alt muligt andet. Og det er jo simpelthen så skønt at se, at der gør noget. Altså, men han er jo ikke kommet i kostvejledning ved mig, han er kommet til massage. Og det er jo et eller andet sted, så er det jo det samme med lægerne, at hvis jeg får ham til at få det helt vildt godt, så mister jeg ham jo som massagekunde, for så kommer han jo ikke mere. Nej, præcis. Men altså, jeg vil sige, jeg vil hellere have, at folk har det godt, og kun kommer én gang. Der er en anden massør herover, og min far, han var sådan lidt, jeg har sådan en selvvalgt far, og han havde ondt i skulderen, og så kunne han ikke lide, at jeg skulle se ham uden tøj på. Han er sådan en fin, gammel 84-årig mand. Og så var han sådan, han spurgt en af sine venner, om den anden massør der var god, og så havde vedkommende sagt, ja, jeg har været der 50 gange. Okay, havde min far sådan lidt sagt, hvis det er nødvendigt at komme til en massør 50 gange. Så er det måske, ja. Ja, jeg vil jo helst have, at de kun kommer et par gange her, og så er de ud af døren igen. Men hvis du så bliver ved med at spise det, der gør, at du får de her skavanker, så har jeg dem jo også hængende i 10 år, ikke? Men jeg ville da 100 gange hellere have, at folk spiste sig raske og fik det bedre. Og jeg kunne se, at de var i fuld gøre, end at jeg bliver ved med at symptombehandle, fordi det gider jeg ikke. Nej, lige præcis. Og der er noget personlig tilfredsstillelse i at se andre mennesker få det bedre. Altså det er en højere løn end kroner og øre, kan man sige. Ikke? Ja. Hvad hedder det? Det sidste spørgsmål, jeg ved, du er ikke har det så lang tid. Du har en lille baggrund. Fordi jeg er en, der har flyttet sin tid til... Nå, det er fedt. Så det har faktisk... Nå, det er godt. Så det vil jeg skynde mig udnytte. Hvad hedder det?
Har du haft nogle eksempler på, at du har prøvet at, du prøver i virkeligheden at helbrede folk ved at spise mad, end at tage alt muligt andet, som man jo med medicin, hvad ved jeg, og det er måske virkelig også den mest smarte måde at blive rask på, kan man sige, at kroppen laver sig selv, det er ikke medicinen, der gør det. Men har du haft nogle eksempler på, at folk har fået det værre, altså hvor du har ramt forkert på en eller anden måde, eller noget, hvis folk ellers har gjort, hvad du har bedt dem om? Altså ikke i hvert fald, hvad de har sagt til mig. Jeg har ikke nogen, bad reviews på min firma. Så nej, det har jeg ikke hørt. Jeg har faktisk heller ikke de der sådan nogle straks oplysninger, man kan få af nogle, hvis man for eksempel har allergi, så kan du godt risikere, at du får sådan en straks forværring eller sådan noget. Det har jeg selv oplevet på min egen krop, hvis jeg har taget homøopati, for eksempel. Som er? Sådan noget... det er jo ikke plantemedicin, det er plantevand. Du tager et eller andet stof, som du fortynder i vand, og så tager du en dråbe fra det vand, og så fortynder du det 100 gange mere, og det gør du for eksempel 6 gange, så hedder det D6 i homøopati. Det vil sige, der er jo ingenting tilbage et eller andet sted af den der. Der er nogle energier, siger homøopater. Og jeg har meget svært ved at forstå, at det kan virke. Altså hvis man tager en dråbe af et eller andet og fortynder det 600 gange, jeg kan slet ikke se, hvordan fanden det kan virke. Men i hvert fald har jeg oplevet at få sådan nogle helt vildt dårlige symptomer af det. Dengang jeg var meget syg, der gik jeg faktisk til akupunktur ved min læge, på grund af sådan lidt senhindeskedebetændelse. Der gik jeg ud ved ham 3 gange om ugen, og fik nåle i min arm, fordi jeg syede meget, dengang jeg var syrske. Og der kom jeg så ud en gang, hvor jeg havde sådan en straksforværing, som det kaldtes af det der homøopati, hvor jeg var fuldstændig rødspættet over hele kroppen, hvor jeg simpelthen var slået ud af det der allergisk reaktion på det der homøopati. Så måtte han jo give mig et skud antihistaminer. Men så jeg har faktisk kun prøvet det på mig selv, og det har jo så heller ikke været min kostvejledning. Det er jo noget, jeg er blevet rådgivet i at tage. Så det er nok meget fedt at prøve at tage noget, og så opleve, hvor dårligt det virker. Så vil jeg jo aldrig anbefale det til andre mennesker. Nej. Men for eksempel akupunktur, det giver jeg jo også til senhindeskedebetændelse i dag. Men jeg kan ikke forstå, at min læge, jeg tror, jeg gik der i 5 år, og fik det der 2-3 gange i ugen akupunktur. Og han skulle jo have løst mit issue, hvorfor at jeg havde betændelse i min arm, i stedet for at bare give akupunktur. Altså, når man giver det på den måde, så er det jo et symptombehandling også, at han løsner min muskel bare ved det der på den måde. Men han skulle jo have hjulpet mig med at finde ud af, hvorfor at min arm var inflammeret, ikke? Og i dag har jeg jo aldrig nogensinde senhindeskedebetændelse mere, til trods for, at jeg er massør og ældre og løs i folk. Så nej, jeg har ikke oplevet, at nogen har klaget over min behandlinger. Men jeg har tit oplevet, at folk ikke gør det 100% det, jeg siger, i stedet for. Altså, jeg bliver ved med at spise den der forbandede ostemad, for eksempel. Noget af det, der har undret meget lidt med noget af alt det her kosthalløj her, det er, at når man spørger til en eller anden agurk, hvad ved jeg, jeg har ikke forstand på det, men lad os bare sige, at en agurk, den har nogle stoffer af en eller anden art, og hvis man spiser det, så er det super godt til, at det fjerner smerten i albuen, eller du ved, sådan nogle ting. Hvor ved man det fra? Altså, hvordan kan... Jeg tror, at det kommer fra, at du kan udvinde nogle stoffer, flavonoider for eksempel, goji-bær eller sådan noget, bare for at tage et eller andet. Så agurk vil jeg sgu ikke ligefrem sige, der er ret meget helbredende i. Andet end vand, som jo er Men for eksempel goji-bær, som det er en af dem, man kalder for en superfood. Og der kan være nogle flavonoider i og sådan noget, og så siger man, at fordi der er mange i det her bær, så er det en superfood. Men du bliver jo ikke rask for en eller anden ting, hvis du nu kun spiser goji-bær, for eksempel. Altså, og så goji-bær, så en natskyggeplante, så skid med, at den er en... Altså, mange planter har jo lavet noget i sig, som gør, at det skal slå dem ihjel, som prøver på at spise dem. Ja.
og det er jo derfor, man brænder sig på en brændenælde, for eksempel. Hvis du koger brændenælde, så kan du sagtens røre ved det. Men brændenælde har små pigge på, for at vi ikke skal plukke den. Og for at dyr ikke skal plukke den. Og det er jo drønsmart, fordi så overlever brændenælder og breder sig i hele haven. Og det har mange planter, også som jeg sagde før, med natskyggeplanter. Der er også noget dræbermiddel i. Og det skulle vi måske kigge lidt mere på, dem der virkelig gerne vil spise planter. Altså, og antinæringsstoffer, for den sags skyld. Ja. Og lektiner og... altså, der er nok lige så mange virkelig dårlige ting ved planter, som der er gode ting i superfood. Ja. Og det er også derfor, at jeg siger, at jeg bliver nok ved med at spise en lille bitte smule frugt til mit kød, fordi jeg godt kan lide det. Fordi det giver mig en eller anden tilfredsstillelse eller sådan noget. Men hvis jeg nu spiste kartoffel til, som de fleste danskere, de spiser jo kød og kartofler og sådan noget sovs til. Men kartoflen er jo en dræberplante. Og så er det jo klart, at man ikke får det bedre. Så man skal jo finde ud af, hvad det er, man ikke kan tåle. Det er derfor, man går til en biopat eller sådan noget, og kan få fundet ud af det. Men den nemmeste vej til raskhed, vil jeg sige, må være at spise så clean som overhovedet muligt, og det er jo carnivore, hvor du udelukker alt andet, altså. Ja. Hvordan tester du dit blodsukker nogle gange for at finde ud af, hvordan det reagerer i forhold til den spise? Fordi når du spiser kulhydrater, eller hvad det, så er det jo sukkerstof i en eller anden form. Ja, jeg har aldrig haft blodsukkerproblemer, altså de der crash, som folk oplever og sådan noget, det har jeg aldrig haft. Aldrig nogensinde. Aldrig sådan, at man, altså jeg har jo oplevet folk som sådan rysteture og sådan noget sidst på eftermiddagen, hvis de ikke har fået deres drug, for at sige det mildt. Og der har jeg aldrig været. Så jeg tester det ikke overhovedet. Altså det er i den test, jeg laver. Og vi kan nok kigge på det, hvis det var sådan helt vildt ud af den ene eller den anden parameter, men det er ikke noget, jeg overhovedet går op i. Og jeg tror, at hvis du kommer fra kostpyramidekosten, så er dit blodsukker sikkert totalt ude af whack, og så kan det godt være, at du skal til at gøre det. Altså min mor har spist sig til en diabetes, fordi hun synes, kage er gud at spise jo. Det smager også dejligt. Og ostemader, altså, og hun er virkelig en af dem, jeg ikke kan få til at slippe de der forbandede ostemader. Og så er det jo, man ødelægger ens blodsukker, ikke? Men jeg har aldrig på min egen krop oplevet det, så jeg får ikke de der crash heller og sådan noget, så derfor gider jeg ikke at teste det. Nej, altså, okay. Hvis der var en læge, der sagde til mig dengang, hvor de undersøgte mig for sklerose, sådan en urolog, fordi jeg havde problemer med vandladning. Jeg kunne ikke komme af med det, og det er sådan et tegn på sklerose. De fleste kvinder tisser i bukserne, jeg kunne så ikke komme af med det overhovedet. Og han sagde så til mig, fordi jeg fik indimellem blærebetændelse af at bruge de her kateter, og så siger han, så snakkede vi sådan om med at teste for blærebetændelse, fordi jeg mærkede ikke, jeg kunne ikke mærke, at jeg fik blærebetændelse. De opdagede det bare, fordi jeg hele tiden skulle testes hver gang i måneden, eller sådan noget på lægehus, skulle jeg aflevere en urinprøve. Fordi at når urin bliver inde i kroppen, så kan man få nyere bækkenbetændelse og sådan noget. Og der kunne jeg undersøges. Og så siger han så, men det er fuldstændig åndssvagt, at du tester for det, fordi hvis man undersøger alle mennesker, så for blærebetændelse for eksempel, så vil 75% have det blærebetændelse, men hvis de ikke har opdaget det, så renser kroppen sig selv på et eller andet tidspunkt, og så er du af med det igen. Og det er der så også nogen, der mener, at med kræft, hvis du undersøger alle mennesker for kræft, jamen, så vil 75% også have det, men der er også en hel del kræft, der forsvinder af sig selv igen. Så det er jo ikke nogen grund til at undersøge, for derfor gider jeg heller ikke undersøge mit blodsukker, når det ikke er et issue. Nej. Men hvordan i forhold, hvad så med at kunne holde sin vægt? Hvordan er det noget, du bruger energi på i den form? Det burde jeg måske. Altså, jeg er sådan lidt overvægtig. Men altså, hvis man kigger på mit BMI og sådan noget, så er jeg, men jeg er så også, jeg dyrker jo rimelig meget motion, så jeg er også sådan lidt muskuløs, og så er BMI-tallet jo et rigtig dårligt tal at undersøge. Så har en bodybuilder og undersøger hans BMI, så er han jo vildt fed. Ja, præcis. Men jeg har sådan lidt, at jeg måske godt gad at gøre noget ved, men jeg kan bare helt vildt godt lide at spise.
Mm. Det er ikke fordi, at jeg gider at gå op i det, vil jeg sige. Indimellem, når jeg står i yogatøj, så tænker jeg, kunne måske godt lige smide 5 kilo eller et eller andet, men jeg gider ikke at gøre noget ved det. Altså, så længe jeg har det godt, og så længe jeg har energi, og så længe jeg kan løfte de vægtstænger, jeg har lyst til og sådan noget, så er det det, der betyder noget. Øhm, og ja, det er ikke et issue for mig. Altså, det er ikke noget... Nej. ja. Jeg vil sige, man kan jo få de her glukosemåler, man kan sætte herunder her, hvis du kender til dem, Ja, jeg har som kan overvejet at gøre det. monitorere det i 14 dage ad gangen, og det har jeg eksperimenteret med, og hvad jeg sådan ligesom også har fornemmet for andre, der har gjort noget af det samme, så er, at jo højere blodsukkeret bliver, jo mere tager du på af det. Så når du får de her kulhydrater og så videre, så ved at finde ud af, hvordan at man kan spise, hvor meget, og hvornår, og hvordan, og i hvilken rækkefølge, og alle de her ting her, så jo lavere du kan holde dit blodsukker, jo mindre tager du så på af det. Så når, eksempelvis, jeg har fundet ud af, når jeg spiser, så når jeg spiser eksempelvis, og jeg ved, måske har fået en lille smule kulhydrat og så videre, så går jeg mig en tur, fordi så ved jeg, så kommer blodsukker slet ikke op og giver problemer på det, ikke? Altså, når man spiser, som vi gør, så spiser vi jo ikke store mængder kulhydrat, altså. Men jeg vil sige, at undervejs i mit studerende liv inden for kost, har jeg da overvejet at købe den der. Det var nok mere, dengang jeg spiste mere paleo, end jeg gør i dag. Men ja, altså, jeg tror bare, jeg lytter rimelig meget til, hvad min krop har behov for, altså, og spiser det, altså. Og man kan sige, hvis man siger, at man skal have cheeseburger og sådan noget, så er det måske ikke lige det, man skal lytte efter. Men altså, når man er rimelig clean, så tror jeg egentlig, at så mærker man hurtigt, om man får det, man skal have, altså om man får for meget og sådan noget. Altså jeg går 10-12.000 skridt om dagen med mine hunde, og ja, altså forleden dag, der gik jeg over 6.000 skridt bare i min have, ved at lave havearbejde, ikke? Og hvis jeg ikke kan det, så vil jeg sige, at så er det jo fordi, jeg ikke helt gør noget, der er rigtigt. Og så vil jeg jo prøve på at spore mig ind på, hvad jeg så skulle ændre. Og så kunne det da godt være, at hvis jeg ikke kunne holde til at være i haven en hel dag, eller hvis jeg ikke kunne holde til at være på arbejde en hel dag, og sådan noget, så kunne det godt være, at jeg ville overveje at bruge den der glukosemåler. Så det kommer jo an på, hvor man står i livet, og hvad man kan. Jeg er ret tilfreds med mit liv, og jeg er ret tilfreds med, hvad jeg kan i en alder af 52. Så jeg tror, jeg gør det rigtigt lige nu for mig. Men hvis man lytter til det her og tænker, gør jeg det rigtigt, så vil det være en god idé at købe den der glukosemåler, vil jeg sige. Det der med at prikke sig i fingeren, det tror jeg ikke rigtigt, folk gør. Altså den der måler, der koster en 500 kroner nu eller sådan noget. Ja. Og det giver jo et mega godt billede på telefonen af det. Altså jeg har jo også sådan et smartwatch, som måler alle mulige sjove ting. Blodtryk og sådan noget. Så jeg har skrevet en bog om biohacking. Så jeg har jo helt klart sat mig ind i alle de der ting, man kan hacke sig selv med. Og trives jeg ikke, så var det helt klart en ting, jeg ville bruge for at måle, om jeg kunne gøre noget bedre for mig selv. Man kan også sige, at det... Og når jeg er prædiabetes, som der jo er rigtig mange på min alder, der er, så vil jeg da helt klart gøre det. Ja. Det er jo noget af det, jeg synes, der er lidt sjovt, det er jo, at vi som det klogeste dyr på planeten, synes jeg selv i hvert fald, vi skal kunne tælle kalorier og tænke meget over vores mad og så videre, og vi bliver for store og overvægtige og alle de ting her. Og så de dummeste dyr på planeten, de spiser den kost, de altid har spist, og en ko bliver ikke for fed, og det gør en løve heller ikke, og så videre. De har den størrelse, som de skal have. Så go figure yourself. Ja. Apropos dyr, så har jeg jo så som sagt hunde, og på et tidspunkt havde jeg en hund, der fik gigt, og jeg havde dyrlæge til den, og han var også og gik til min hest, og min hest var blevet 33, og den spurgte han, hvad den spiste, og så kom min mor med sådan en lille kasserolle med den der hestemad i, og det var sådan noget med hvidløg og majs og alt muligt, totalt, det lignede en mysli. Og så var han sådan lidt, skulle derfor, den er blevet så gammel, din hest, sagde han så bare sådan lidt, og den var begyndt at tage tænder, min hest, og han var sådan, han havde glemt, hvor gammel min hest egentlig var, fordi den var super flot, og var i virkelig god stand, og alt muligt andet, så han kigger på min hest, og tænker, om den er nok 10,
Og så spørger han mig sådan, hvor gammel er din hest din? Og sådan, jeg købte den, der blev konfirmeret, sagde jeg så. Og så kigger han ind i munden på den der hest, og så siger han, du er sgu da ikke lige blevet konfirmeret, siger han. Og så siger jeg, nej, den holder så helt vildt godt. Og den var jo så som nok 33. Men den fik jo det, den skulle have af de der korn, alle mulige forskellige kornarter. Hvorimod min hund fik også kornholdig kost. Og den fik gigt, og kunne næsten ikke gå på dens ene forben, og haltede hele tiden og sådan noget. Og så siger dyrlægen, jamen så giver jeg dig de her sprøjter, så skal du give den indsprøjtning en gang om ugen med binyrbarkhormon. Og så var jeg sådan lidt, altså det bliver jo ikke engang selv have i min krop. Jeg fik det dengang, jeg tabte alt mit hår, der fik jeg sådan nogle binyrbark-indsprøjtninger ned i hovedet, og mens jeg lå på briksen ved den der hudlæge, der gjorde det ved mig, så tænkte jeg, fuck, hvad er det, jeg gør? Altså, det er virkelig en af de dummeste ting, jeg har lavet en læge gøre ved mig, uden at tænke over det, men der var jeg virkelig også syg. Men derfor tænkte jeg, at det skal min hund ikke have. Og så tænkte jeg, hvorfor har den gigt? Men jeg kan ikke tåle korn. Det kan den sikkert heller ikke. Og så skiftede jeg dens foder ud til kornfrit foder. Og så gik der 10 dage, og så haltede den ikke mere. Og haltede aldrig igen. Den fik så noget pedigree på et tidspunkt. Jeg havde fået en pose foræret. Efter 4 dage med det der pedigree, som jo skulle være så godt, så haltede den igen. Ja. Fordi der er korn i. Så vores hunde, de får kun kornfrit foder. Med alle mulige. Altså jeg er så doven, at de får altså tørkost, og ikke bare, som de sikkert burde. Men, og lige nu har jeg 6 hunde i huset, så det er fandme dyrt, hvis de skal have ren kød. men de har fået ren kød både i går aftes og i dag. Sådan noget så er det billigere, så er det nok billigere i dyrlæge efterfølgende måske? Ja, men hun kommer aldrig til dyrlæge siden hende, der havde gigt. Og de andre kommer til dyrlæge, fordi de skærer sig eller sådan noget, fordi de lever frit i naturen. Det er jo så, hvad det er. Ikke? Altså, de løber vildt rundt, og så kommer de selvfølgelig til skade, men de har ikke gigt, det er helt 100, altså. Og de har lækre pelse og sådan noget, fordi de ikke får korn. Jeg kan mærke på hundepelse, hvis dem der får korn, de bliver sådan lidt fedtet i det, når man ærer en hund, der får korn i dens foder. Ja, okay. Ja. Så kornfrit er også til hund. Jeg spurgte dig på et tidspunkt om hvad du havde af livsstilssygdomme tilbage, eller noget i den retning, og jeg tror, vi kom lidt ud af spor, hvor vi ikke fik, der er ingen ingenting. Nej, okay. det er kort. Altså, jeg har lige det der alopecia, som er kommet tilbage igen, fordi jeg ikke har spist ordentligt i coronatiden. Men altså, det er begyndt at komme ud igen, mit hår. Altså, jeg har hår hernede til normalt, og så har jeg sådan noget kort fims her, og det er jo fordi, mit hår er begyndt at vokse ud igen. Okay. Så jeg vil sige, at jeg vil faktisk nok påstå, at jeg har 0. Jeg skal bare lige have mit syn forbedret lidt. Det arbejder jeg lidt på. Ja, mit er også blevet bedre, men ja. Ja, jeg er begyndt at bruge briller, og når jeg klipper hår, så skal jeg bruge briller og sådan noget. Det gider jeg fandme ikke. Så jeg arbejder lidt på det. Og hvis jeg kan få det på plads også, så er alt godt. Så er jeg rask, vil jeg sige. Ja. Og det er jo, altså hvis du spørger hvilken som helst optiker eller læge eller et eller andet, så kan du ikke forbedre dit syn, så jeg skal prove them wrong. Ja, selvfølgelig. Ja. Hvad hedder det her til sidst? Der var 20 eller sådan noget, der brugte jeg briller, og jeg har faktisk stadigvæk et par briller fra dengang, som jeg skal bruge nu. Så i hele min voksen tid der har jeg ikke brugt briller, så at mit syn er blevet dårligt nu. Det tager jeg lidt som sådan et tegn på, at jeg gjorde noget virkelig forkert under, altså vi så jo også sygt meget fjernsyn under corona, ikke? Altså min søn og jeg har set alt om Hitler i hele coronaperioden, så vi har jo set dobbelt så meget fjernsyn, som jeg nogensinde ser, og det skader sgu også øjnene, det tror jeg helt bestemt. Jeg arbejder jo heller ikke foran en computer, så det skal bare væk igen, de der øjne skal bare få det godt. Så Tine sagde, at det var, og du også siger det, så er jeg glad, så det kunne lade sig gøre. Ja. I sommer var jeg herude, og nu er jeg inde på sådan den her afstand, og kan fokusere det. Ja. Altså, jeg købte briller her i vinter for 3.000 kroner, ikke? Altså, jeg kan eddermame for meget mørbræd for. Ja, det kan du så. Tine, her til sidst. Det er jo tit, det folk siger, jamen kød er jo helt vildt dyrt. Hvordan har du råd til det? Og så er bare sådan lidt, det er jo ikke kød, der er dyrt. Det er jo alt det der gylde, man spiser rundt om. Og slik og kage og
øl og rødvin og sådan noget, det er jo det, der er dyrt. Hvis du kun spiser kød, så kan du nøjes med 300 gram om dagen, og det er jo så det, Koststyrelsen siger, vi skal have om ugen. Præcis. Ja, det er igen, ja, det er jo helt Så sådan. er en bøf, en ordentlig steak, så er den jo nok øh, til en dag, hvis man kun spiser et måltid, ikke? Så det er jo ikke dyrt. Altså, så jeg regner med, hvad man siger, køber kød for, altså, jeg kan købe kød nogle gange ved nogle bondemænd og sådan noget, og så kan man få et kilo kød for 60-70 kroner. Men hvis du køber det ved en slagter, så er det jo oppe i 100 kroner og sådan noget. Men stadigvæk, så spiser du ikke et kilo, og så kan du spise for 50 kroner om dagen, cirka, ikke? Og det kan folk, der spiser kostpyramidemad, altså ikke rigtig klare sig på, tror jeg. Fordi, og det var også det, jeg brugte som argument med paleo, det var, at 2 kilo gulerødder koster 7 kroner eller et eller andet, og 20 gram slik koster det samme. Og så bliver du altså noget mere mæt af at spise en pose gulerødder, end at spise en pose slik, ikke? Så det er jo ikke kødet, der er dyrt. Så rent faktisk vil jeg påstå, at man kan leve billigere som carnivore. Helt klart. Det er helt klart. Det er både billigere, men man skal ikke bruge så lang tid på at lave maden. Man bruger heller ikke så lang tid på at spise det. Og man skal ikke på... Altså, jeg render på toilettet 2 til 3 gange om ugen, og det er det. Så man bruger ikke noget tid på noget som helst mere. Så man har meget mere, og man har meget mere energi også, når man så, hvad skal man sige, er vågen, og sover bedre jo også, og så videre. Ja, det er faktisk en ting, det der med at sove. Dengang jeg begyndte på paleo, der opdagede jeg, at jeg vågnede, altså da min krop var blevet clean, der vågnede jeg 6:34 hver eneste dag. 6:34, okay. Ja, og det var 6:34. Altså, og det var det så i hele den periode. Jeg levede i 8, 9, 10 år, hvor jeg kun, altså virkelig clean paleo. Og jeg havde det super godt. Og så kom den der periode, hvor jeg ikke lige havde det så godt. Og så faldt jeg af vognen. Og så nu, hvor jeg sådan har været carnivores i, det må være 5 måneder nu, sådan rimelig carnivore, jeg siger 80-90%. Nu vågner jeg 36. Sådan. Og i nat har det så været, de sidste 2 nætter har det været 4:00, fordi der er alt for mange hunde i min seng. 6 hunde, det er mange. Ja, det er lidt nogle stykker. Ja. Hvis det sidste ting lige her til sidst, hvis du skal give et råd til nogen, som aldrig har hørt om det her før, men har livsstilssygdomme af den ene eller anden slags, som de fleste har, osv., hvad vil du sige til dem? Altså livsstilssygdomme er jo sådan ret bredt, ikke? Altså, og det er jo også sådan ret sigende, at det er det, vi kalder det. Livsstilssygdomme. Ja. Så hvis du vil af med din livsstilssygdom, så skal du ændre din livsstil. Altså. Ding, ding. Ja. Og hvis folk synes, at carnivore lyder helt vildt åndssvagt, og det kan man ikke, og man skal jo have sine grøntsager og alt muligt andet, så vil jeg sige, prøv det i 3 uger. Inden for AIP, altså autoimmun protokol, der siger man 21 dage, 3 uger, hvor du rydder helt vildt op i din kost, og sørger for ikke at få alle de der ting, som ikke tilhører AIP. Og det samme vil jeg sige med carnivore, at man skal prøve det i 3 uger. Fordi for det første, så tager det psykologisk 21 dage at ændre en vane. Og så er der jo altså helt, du kan se alle eventyr og sådan noget, der er der også med 23 eller med 21 dage, eller 3 af et tal, der altid går igen i eventyr og sådan noget. Så 3 uger, det er sådan et eller andet magisk. Så jeg vil sige, at hvis man prøver at leve efter carnivore i 21 dage, altså det kan alle folk klare. Det er det samme som, det er mindre end man faster under ramadan. Men prøv at gøre det, og så spise alle de måltider, man har behov for i de der 21 dage, men kun spise lødigt kød, og altså ikke pumpekylling, men ordentlig kvalitetskød, så man bliver mæt og får de gode vitaminer, der er fra kød, der har køer, der har gået på græs. De har jo en helt anden vitaminsammensætning. Får, der har spist græs, er meget, meget sundere end en gris, der har boet hele sit liv på en staldgulv. For eksempel det, jeg sagde med magnesium. Når de ikke lever på jord,
så får de ikke de der mineraler ind i sig, og så får vi dem ikke. Så hvis man prøver i 21 dage at leve med græsfodret kød og vand, og så gøre det. Og så efter de 21 dage, så kan man jo tage sig selv til mus-samtale og sige, har jeg det godt, eller har jeg det ikke godt? Og hvad mangler jeg, og hvad kan jeg overhovedet ikke undvære mere? Og hvis det er bacon for eksempel, eller hvis det er æble som mig, jamen så prøv det efter de der 21 dage. Men når man har lavet hovedrengøring indvendigt, så kan man bedre mærke efter, hvordan man får det. Og det er derfor, jeg ved, at hvis jeg spiser en tomat, så har jeg ondt i fingrene i morgen. Hvis jeg bliver ved med at spise ganske almindelig standard dansk kost, så vil jeg jo aldrig opleve, at det var tomaterne, der gjorde det for mig. Så derfor total udrensning, og gerne med faste, hvis man har lyst til det, så vil jeg sige, at det er mit bedste råd. Og så bagefter kan man overveje, hvordan man vil fortsætte sit liv. Men de færreste bør nok fortsætte med ostemaderne. Og så starte i det små, fordi man kan jo sige, hvis man lige tager en faste fra den ene dag til den anden, fra den ene kost til den anden, så er det ret hårdt at komme igennem, men stille og roligt, når man spiser karneval. Til, fordi man får de der udrensningssymptomer, og det er jo en detox, og det er jo ligegyldigt hvilken, og det er jo, om du går fra standard dansk kost til vegetarkost, så vil du også opleve at få de der detox-symptomer. Altså hvis du går et plantebaseret, ikke brødbaseret vegetarkost, fordi så vil du ikke opleve det. Men hvis du spiser en ren kost, og det er ligegyldigt, om det er ren planter, friske, sunde, raske planter, eller det er carnivore, eller det er paleo, så vil du få de der symptomer, hvis du har levet efter en standardkost, fordi du skal udrenses. Og det er jo det, som vi snakkede om med alkohol og sådan noget, at man skal jo ikke fortsætte en lille smule, fordi så vil man ikke opleve at få de der symptomer. Og det er de symptomer, der rent faktisk gør, at man tænker, oh my god, har jeg spist så dårligt, at jeg får hovedpine, når jeg lader være med at spise det. Altså. Og det vil alle opleve, hvis de lader være med at spise sukker, for eksempel, hvis de har været sukkerafhængige. Så vil de få hovedpine bagefter. Og det er også med kaffe. Jeg drikker 1 kop kaffe om dagen, og den har jeg heller ikke rigtig lyst til. Det er bare en vane, men jeg kan godt. Og tit, altså næsten altid, så er det en kaffe, der er blendet med kollagenpulver og MCT-olie. Det er sådan et levn fra paleo, fordi så er jeg mæt i 7 timer eller sådan noget, når jeg har drukket den kop kaffe. Men jeg synes, at folk skal prøve det, og skære alt væk, og så se, hvordan kroppen reagerer, og se, om man er mindre smerter, og mindre hovedpine, og menstruation. Det er simpelthen faktisk et emne, vi lige er nødt til at have med. Okay, godt så. Det gør vi så. det er din tid, der er problematisk. Ja. Og hvad er det? Hvad hedder det? Dengang jeg spiste en ganske almindelig dansk kost, der havde jeg de sygeste menstruationssmerter. Du må lave 2 afsnit ud af den her, hvis det er. Nej, jeg havde virkelig ondt i ryggen, og jeg lå på vores badeværelsegulv med varme i og sådan noget. Og jeg havde... sorry guys, men det her er vigtigt at vide. Virkelig meget blod. Og jeg havde virkelig, virkelig dårligt. Og jeg følte, at jeg var sådan et krater, det bare stod ud af. Og jeg ved godt, det er for meget detaljer, men det her skal I tage med til jeres kvinder. Jeg ser det her, fordi at kvinder tror ikke på, at kød kan gøre det her med vores kroppe. Men jeg havde det virkelig dårligt i de der 5-7 dage af menstruation. Da jeg gik på paleo, så forsvandt alle de symptomer. Alle. Og det var så også kommet en lille smule tilbage med, at jeg havde sådan lidt ondt i lænden og sådan noget sidste sommer. Og det er pisseirriterende, når man er på arbejde, og man har ondt i lænden. Og jeg er selvstændig, så jeg skal jo ligesom kunne gå på arbejde. Og så var det jo der, at jeg begyndte på carnivore i oktober, sådan noget deromkring. Og så forsvandt alle de her problemer igen. Og nu er det sådan, at jeg ikke opdager, hvornår jeg får menstruation. Det kommer bare. Jeg får ingen PMS. Derfor siger jeg, guys, I er nødt til at vide det her. I får ingen fortællinger, hvis I giver den kød. Så hvis man i supermarkedet er de begyndt at sætte chokolade ved siden af bind, og det er bare for dårligt. Sæt bindene hen til kødet i stedet for. Fordi at når man spiser en ren kost, så får man bare ikke PMS og mood swings og ondt i lænd
og ondt alle mulige steder, og man bløder ikke ret meget. Så det er simpelthen win-win at gå carnivore eller paleo, hvis man har menstruationssmerter. Og det er virkelig en ting, jeg siger til unge piger, når de kommer og klager over, at de har menstruationssmerter. Jeg har undervist i folkeskolen, og jeg kan ikke være med til gymnastik, fordi jeg har menstruationssmerter. Jamen, så lad være med at spise alt det fucking flyg. Altså nogle af de ting, som nu har jeg set mange udsendelser af dem, som laver tilsvarende bare på engelsk, af de udsendelser, vi sidder og laver her. Og set rigtig mange, og og en af de ting, som jeg også har noteret mig i forhold til det der med kvinder og så videre, og overgangsalderen og alle de her ting, det er det hormonelle. Og der kan man jo få nogle mange mærkelige ting, tænker jeg, inden for medicinalindustrien, men i det øjeblik, at man begynder at spise den her, så er der mange beretninger, som jeg har i hvert fald noteret mig, at det hormonelle, det retter sig. Altså, som du også forklarer der, at det kommer der bare helt styr på. Altså jeg er 52 og stadigvæk menstruation på præcis det rigtige tidspunkt hver eneste måned, og jeg gider ikke at have det, men som min veninde siger, jamen det er fordi du er sund. Ja. Men for helvede, hvad skal jeg have det for, der er 52? Jeg skal ikke have flere børn. Du må tage spise den her slik. Ja. Men det er jo bare et indikation på, at kroppen har det godt, når du har menstruation på de faste tidspunkter, og ikke i 10 dage og sådan noget. Jeg har haft klienter, som virkelig nærmest ikke har pause imellem menstruationerne, fordi de har det så dårligt. Og der kører i 21 dage med menstruation eller sådan noget. Altså, at man så ikke gør noget, det er så også derfor, de kommer her. Men så er det virkelig værd at gøre noget ved, og det er også derfor, jeg siger til de der mænd, der lytter med, at de skal virkelig forklare deres kvinder, at det her det er altså bare så vigtigt, at man spiser sundt for at have en god cyklus. Ja, og så er vi jo igen tilbage til det der med, at jamen, altså, vi har bare lært det kommer med alderen, det er bare sådan noget, du ved, det samme med morgentelt. Hvad for noget? Morgentelt. Nå ja. Sådan noget også, ja. Hvis du ikke har det, mand, så er det også fordi, at du skal gå carnivore. Ja, helt klart noget med blodtilførelsen derud, som hvis det kan blive et problem, hvis man spiser forkert. Ja, helt klart. Helt sikkert, ja. Stine, vi kunne blive talt ved mange timer nu. Det kan da også være, at vi laver en udsendelse 2 på et andet tidspunkt. Vi kan jo spørge om der er nogen, der har nogle spørgsmål eller noget, så skriv det i kommentarsporet herunder og så videre, så kan vi jo følge op på det, hvis der er nogle ting, man gerne vil have uddybet, så gør vi da selvfølgelig det. Du er jo helt leksikon og kom til at tale med, og det er super spændende. Jeg har været meget inspireret af det. Så men jeg synes, vi skal stoppe den her, så du også har en bagende, og så lad os se, om vi kunne lave snak sammen en anden gang. Det var super fedt, du havde bare kontakte mig, hvis de har spørgsmål decideret til mig, som de ikke vil stille igennem dig, så kan de bare... Lige præcis, og det var netop det sidste, det er, hvordan får man fat på dig? Og du har også skrevet nogle bøger, som dem skal jeg nok lige huske at forsøge at klippe ind her, og måske også link til under i videoen her, så man kan se nærmere ind på. Hvad kan du fortælle lidt om det også? Altså som sagt har jeg skrevet nogle bøger om Fanø, de er ikke så aktuelle i det her, og så har jeg skrevet Paleo Power hedder den, og det hedder mit firma også. Det hedder Sundhedsmissionen Paleo Power. Yes, sådan. Så man kan finde mig under den ene eller den anden hjemmeside, sundhedsmissionen.dk eller paleopower.dk, og på mine Facebook-sider i samme navn. Min seneste bog, jeg har skrevet, den er om biohacking, og hedder Den naturlige vej til at leve. Og der er jeg faktisk inde på monomåltider, for det er sådan lidt hen af carnivore. Men fordi at det stadigvæk er så crazy for folk at kun at spise en. Nu røg din lyd. Jeg skal lige have din mikrofon. Det er din mikrofon, der er lige drætter lidt her. Det var mig, der havde muted. Jeg ved ikke lige, om det var, hvad der kom med, men det siger jeg så lige igen. Den naturlige vej til at leve, der skriver jeg om monomåltider, blandt andet, ud over biohacking. Og det kan måske være en slags ting, altså kun agurk for eksempel til et måltid, eller kun kød, eller et måltid med kun banan, eller et eller andet. Og det kan måske være en lidt nemmere vej ind til carnivore, hvis man ikke tør overskridt. Den hele vej, okay. Ja. Fantastisk. Tusind tak, fordi du vil være med. Og så lad os tale ved en anden senere gang på et andet tidspunkt. Og så skal jeg nok så sørge for, at der er dine kontaktoplysninger, så man kan fatte på dig, så man har din guide og hjælp til at måske komme i gang med det her, hvis man trænger til det.
Har du behov for det? Jeg er jo på Fanø, men der er ikke længere. Altså, jeg har kunder, der kommer fra København og fra Tyskland og sådan noget, så, som kommer op en gang imellem og får lavet den her test for at se, hvordan de har det. Så længere væk er jeg ikke. Nej, fantastisk. Tak for det. Og vi har et skide godt sted, man kan købe økologisk kød herovre, så bare kom. Godt. Restmudret økologisk kød. Det kan ikke ja, være men det er jo sådan, det skal være. Ja. Man kan få lov at klappe ko, hvis man har lyst. Ja, så når man kommer over og besøger dig, så kører man lige forbi det også, så får det med også. Det ville da være at foretrække. Så kan man se en kød gå på græs. Det er jo... Ja, det er en sundhedstur. Ja. Yes. Tak for det, Stine. Tak for det. Selv tak. Godt. God dag. I lige måde, tak. Godt. Hej. Hej.